her mand, der har weekenden spyttet hende ud. Hun er en klat savl på cykelsædet, lavet af knogler og hud. Hver mand, der tvinger hun gang i sin cykelhjul, spiller sin hjelm og sine muskler for at nå frem til første modul. Hver mand, der overhaler tiden hende alligevel inden om, og hun kommer for sent, ligesom resten af Danmarks ungdom. Hver tirsdag begraver hun hovedet i en skål Peach Melberg yoghurt, drukner alle de tanker, hun aldrig får tænkt, alle de ting, hun aldrig får gjort. Hver tirsdag sidder hun pludselig med øjnene nede i skolehæfter, der får hende til at længe sig så ubærligt meget efter at vågne op efter klokken 12 på den anden side af middag til morgenmad på sengen en fridag. Hver onsdag er hun omringet folk, der griner mere, end de snakker. Alle de ord, hun ikke får, bliver givet til tilfældige nakker. Hver onsdag glæder hun sig mest af alt til at forsvinde ud af syne og ligge på sit værelse under en varm dyne, hvor hendes fingerspidser er frosset til is, og hendes fødder er kolde. Og den sidste hjertevarme vil hun gerne beholde. Hver torsdag prøver hun ikke at forsvinde ned gennem skolebordet, som stod hun i kviksand til halsen og blev både sandet og jordet. I de sekunder før fortvivlsen kvæler hendes åndedræt, og kører krigeren inden i hendes svag og træt, får den til at smide sit svær, sin rustning og sit skjold, som for at minde hende om, at fred altid er bedre end vold. Hver fredag ønsker hun, at tiden ville løbe og ikke gå. Tag at erkende, måske endda prøve at forstå, at hun ikke er mødt op i skole for at blive flået i stykker gang på gang, og for at blive set ned på af de høje mennesker dagen lang. Hver fredag trækker hun sig frem, blot for at trække sig tilbage, for folk, der råber ungdommen, når de står på byens tage, med en flaske alkohol i hånden og en anden i blodet, og signalerer, at hun er den eneste, som ikke har mistet modet. Hver weekend maler søvnen renderne under hendes øjne over, mens hun drømmer om at rive viserne af uret, når hun ligger og sover. Hver weekend ender hun et andet sted end ugen før, vælter ind af en fremmed hoveddør. Hver weekend sluger øjeblikken hendes samvittighed og smider hendes veninder ind i en råden lejlighed, hvor gulvbrædderne klister fast under enhvers fødder, klamrer sig som planter, klamrer sig til deres rødder. Hver weekend har folk shots i halsen og røg alle andre steder. Deres afhængigheder. Hver weekend ender hun med at skride fra det hele, med at rive sig fri af virkelighedens bæresele. Måden den strammer forhindrer hende i at samle nok luft til at lære sin bekendte at snakke flydende fornuft. Hver weekend tramper hun de samme gader sønder og sammen, lader billedet af det perfekte liv glide ud af billedrammen, og når billedet så lander på verdens firkantede fliser, er det lige så i stykker, som hendes indre viser. Hver weekend er den væget af de samme generier, skygger som danser op og ned af betonbygninger og byggerier. Hver weekend ender hun til sidst foran døren ved sit hjem, for at indse, at det er blevet mandag igen.